Du lytter til Universitetspædagogisk Snak, en podcast for dig, som gerne vil udvikle din undervisning. Din vært er Kasper Bergstrøm. Velkommen til Universitetspædagogisk Snak, eller ups, hvis du foretrækker den korte version. Det her, det er en podcast for universitetsundervisere, der gerne vil udvikle deres undervisning. Mit navn er Kasper Bergstrøm. Denne episode af Universitetspædagogisk Snak handler om førsteårspædagogik. Altså den del af universitetspædagogikken, der omhandler de studerendes første år på universitetet. For at blive klogere på dagens tema, har vi inviteret Andrea Gregersen ind i studiet. Andrea, hun er ved at skrive en Ph.D. inden for førsteårspædagogik. Hej Andrea, velkommen til. Tak. Andrea, kan du lige helt kort ridse op for underviserne, jamen, hvorfor er det vigtigt at beskæftige sig med førsteårspædagogik? Altså man kan sige, at det, der er særligt for første år, er jo for de studerende, at det er en helt ny verden, de træder ind i. Man kan sige, at mange af underviserne er jo vant til den her institution. De har selv gået igennem mange års uddannelse og har sikkert arbejdet på den her institution i en del år. Nogle af dem har i hvert fald. Så de har helt sikkert glemt, hvordan det er at være førsteårsstuderende. Og de her nye studerende, de træder ind i en meget ny verden. De skal lære, det faglige indhold af det, den uddannelse, de nu bevæger sig ind på. Men de skal også lære alle de sådan, mere kulturelle, praktiske ting ved, hvad er det egentlig for et sted, det her. Ligesom når man starter på en ny arbejdsplads, og man skal finde ud af, hvor er kaffemaskinen osv. Der er mange sådan, ting, man ligesom, skal lære for ligesom, at kunne finde sig til rette. Så hvis underviserne ligesom bliver mere klar over, hvad det egentlig er, der er på spil for de studerende, så kan de måske hjælpe den overgang, det er bedre. For man kan sige, at gymnasiet forbereder og så videre, de der gymnasielle uddannelser forbereder til videreuddannelser, til universitet og så videre, men der er rigtig mange ting, de ikke forbereder til, fordi det er jo forskelligt, hvor man ligesom går hen bagefter. Så ja, de skal lære en hel masse nyt. Ja, det er jeg glad for, at du siger, Andrea, fordi en af vores faste elementer her, det er, at vi er ude og snakke med studerende for at finde ud af, jamen, hvad betydning får den her del af universitetspædagogikken ude i den virkelige verden. Så her der vil jeg godt afspille et klip for dig, så vi kan høre fra en studerende, der husker tilbage på sit første år. Jeg studerer medicin, og jeg går på 4. semester. Jeg tror måske, vi startede 230-40 stykker max, og så er vi 200 nu. Jeg tror, det der fyldte mest for mig, det var to ting. Det var både det sociale omkring, hvordan det var at starte et helt nyt sted med en masse, jeg ikke kendte. Men så var det også det faglige, om jeg ville synes, det var svært. Jeg havde haft nogle sabbatår, så jeg var lidt i tvivl, om jeg var kommet helt væk fra det faglige og overhovedet kunne tænke sådan studieagtigt inde i mit hoved stadigvæk. Altså jeg havde fået at vide, at det var meget sådan lige på og hårdt fra starten af, men det synes jeg egentlig ikke, det var. Jeg synes, at vores undervisere var gode til de første uger og starte stille og roligt ud. Det var ikke sådan noget med navnerunde og sådan noget, men det var alligevel ret fint med noget introduktion til, hvad var formålet med fagene, og hvordan kunne vi selv danne os et overblik over pensum og sådan noget. Så jeg synes, jeg havde et godt indtryk af, hvordan underviserne var, da jeg startede. Jeg synes faktisk, første semester, det var nemmere, end jeg havde regnet med. Jeg havde næsten fuldtidsarbejde ved siden af på det tidspunkt, og jeg kunne nemt følge med alligevel. Til gengæld så kom der et kæmpe chok, da vi så startede på anden semester, så det var ikke så ligeligt fordelt i forhold til det faglige. Altså det var meget nemt på første og meget svært på anden, synes jeg. Jeg dumpede selv andet semester, klagede så og fik 0,2, så jeg fik lov at komme videre, men jeg var til sådan et reeksamensmøde, hvor vi var 40-50 stykker til det. Så det synes jeg, der var mange, og jeg tror, der var mange andre end mig selv, der fik et chok over, hvor svært det lige pludselig var blevet. Så Andrea, hvad er din umiddelbare reaktion på det her interview? Jamen, jeg synes jo, hun siger mange ting, som jeg kan genkende fra de studerende, jeg ligesom har været i kontakt med, som er på første semester. Der er den sociale udfordring eller bekymring, kan man sige, som mange studerende går ind med. Får jeg nogle venner? Lærer jeg nogen at kende? Det sociale betyder rigtig meget. Og ligesom få et netværk, få nogen, man ligesom kan være sammen om det her med. Og selvfølgelig frygten for, at man ikke er god nok, at det er for svært, det man starter på. Og der kan man sige, der bliver de studerende jo også tit fyldt op af mange af de her fortællinger, der er om studiestart, om det ene eller det andet studie, fordi det er jo noget, man snakker med sine omgivelser med om. Så man kan sige, at de kommer ind med en masse forventninger, har måske læst nogle ting om, hvad det er for en studie, men hvad er det egentlig, de starter på? Er de gode nok? Bliver det helt vildt svært? Det er selvfølgelig sådan nogle slags frygt, man kan gå og have, når man er ny, fordi man jo gerne vil klare det godt og have succes med at være studerende. Ja, det var også noget, jeg fandt interessant, at hun sagde det her med, at hun var i tvivl om, hun stadig kunne huske, hvordan man studerede. Ja. Altså det her med at tilgå et studie. Ja. Ja, der er jo også nogle fortællinger om, hvis man holder sabbatår, så kan man lige pludselig ikke huske, hvordan det er at være studerende. Altså, men jeg tror lige meget, om man kommer direkte fra gymnasiet, eller man har været ude og lave nogle andre ting i mellemtiden, så er det en ny måde at studere på, lige meget hvad. Så selv dem, der kommer direkte, det er lige for, at de nærmest måske kan have svære ved det, fordi de har den der gymnasiemåde at studere på. Men det er typisk nogle ret anderledes måder, det er struktureret på, nogle andre forventninger. Der er rigtig mange ting, der ligesom er anderledes. Så det tror jeg, der er mange, der tænker, kan de nu finde ud af at være studerende? For mange af dem handler det også om at administrere deres tid på en helt anden måde, hvor i gymnasiet eller de her ungdomsuddannelser, der er det meget struktureret. Man ved, hvad man skal hver dag. Det er en hel dag, der er tilrettelagt. Du har lektier for til nogle specifikke tidspunkter, hvor det for mange studerende i hvert fald er lidt et andet skift, hvor man skal være mere selvstændig og ligesom administrere sin tid. Ja, altså det her med at administrere tiden, det er jo også noget, hun kommer ind på, når hun siger på det første semester, jamen der var det relativt let, der kunne jeg have fuldtidsarbejde, og så på andet semester, jamen der bliver det en helt anden verden. Mm. Og man kan sige, det er jo så det, der også er lidt tricky ved, at der er kommet meget fokus på det her med første år, fordi i virkeligheden så er der rigtig meget fokus på det første semester, på studiestart, på nogle af de her allerførste møder, de studerende gør. Men det betyder, at der nogle gange ligesom bliver sådan en meget stejl kurve lige pludselig, fordi så giver de ligesom slip, så er der ikke nogen tutorer eller rusvejledere, der ligesom kan hjælpe dem videre. Så det er klart, det er jo en vedvarende proces at finde ud af, hvordan man er studerende på et studie. Og det bliver i virkeligheden ved hele vejen, altså fordi der er jo nye udfordringer hele tiden. Vi har endnu et interview her med en anden studerende, der fortæller om sit første år. Så det vil jeg godt lige afspille for dig. Jeg læser litteraturvidenskab. Jeg går på 4. semester. Vi er cirka 50 på min årgang, og der var omkring 10, der faldt fra på det første år. Det, der fyldte mest for mig, da jeg startede på studiet, det var nok en rimelig stor social angst. Det var virkelig et nyt miljø at komme ind i. Helt anderledes end at starte på alle mulige andre uddannelser, synes jeg. På gymnasier eller højskoler, så synes jeg, at det sociale er meget bærende. Og jeg synes ikke, at det var en udfordring at skulle prioritere ved siden af det faglige. Og det har det været på universitetet. Jeg var positivt overrasket over det faglige niveau på første år. Jeg var meget nervøs, inden jeg skulle starte, og havde regnet med, at man ville komme til at hælte enormt meget. Men jeg synes, at underviserne var rigtig gode til at lede os på vej og tage hånd om det. Jeg synes, at underviserne var meget pædagogiske, faktisk. Vi havde særligt en underviser, der virkelig italesatte det her spring, der er i niveau, når man kommer fra gymnasiet, og man har måske haft nogle sabbatår osv., og man så starter på universitetet. Altså jeg er sikker på, at vi alle sammen var enormt nervøse over det. Og det var bare rigtig rart at få at vide af nogen, der er en slags autoritet, at det er sådan her, det er, og sådan har alle det, ikke? Så Andrea, hvad synes du om den her litteraturstuderende? Altså, som jeg også sagde før, så handler det jo netop om, at der er mange ting, nye ting, de skal lære, og man vil gerne passe ind. Grundlæggende så vil de fleste gerne passe ind i sociale sammenhænge, som ligesom er vigtige og som bliver deres dagligdag. Så det er selvfølgelig derfor, at der er noget social angst forbundet med det, fordi der er meget på spil, også socialt, ikke kun på det faglige niveau. Hvad betyder underviserne ind i sådan en social relation? Jamen, jeg synes, det var ret fint, det der med, at hun sagde, at de var alle sammen nervøse, og underviseren var god til at ligesom anerkende det, eller ligesom hjælpe dem på vej. Og det synes jeg da helt sikkert er vigtigt. Altså, det er klart, de skal selvfølgelig ikke være børnehavepædagoger. Altså, det er selvfølgelig voksne mennesker, som jo også kan finde ud af mange ting. Men jeg synes godt, man som underviser kan understøtte situationer, hvor de kan lære hinanden at kende, altså lave noget gruppearbejde, eller interessere sig for, at det er nogle nye mennesker, der skal lære hinanden at kende. Så jeg synes, det er sådan en balance, fordi selvfølgelig er der meget, der er op til de studerende selv. Men jeg synes også, man har et ansvar som underviser i forhold til at skabe en god kultur. Altså, at man føler, man tør sige noget i undervisningen, fordi at der er ikke nogen, der sidder og griner, eller altså sådan, have sådan en tryg undervisningsrum. Det tænker jeg, at der har man et ansvar som underviser. Ja, simpelthen for at skabe den her tryghed i rummet, så ja, man netop kan være der. Ja. Andrea, nu er det jo heller ikke nogen hemmelighed, at vi to vi gik jo på pædagogik sammen og havde vores første år. Ja. Hvad husker du særligt fra vores eget første år? Jamen altså, jeg havde glædet mig helt vildt meget til at starte selv, og jeg var super begejstret. Jeg synes virkelig, det var spændende, og jeg synes, der var mange søde mennesker, og jeg synes, det var nogle kvalificerede undervisere. Så grundlæggende har jeg selv haft et ret godt første år. Det var selvfølgelig svært og udfordrende, og altså, jeg kan jo også selv genkende, der er meget på spil. Men grundlæggende husker jeg det som et godt år. Ja, jeg kan særlig huske en af vores undervisere, Maja, ja. Som ligesom var gode til at introducere os og skabe det her, hvad kan man sige, trygge rum. Ja, ikke? Helt sikkert. Hun gjorde sådan noget helt ekstraordinært, som at prøve at lære alle vores navne og så ja. Videre og så videre. Så det synes jeg egentlig var en meget god måde at skabe den der sociale tryghed i det, ikke? Helt sikkert. Altså, det kan virke som en meget lille, ubetydelig ting at kunne folks navne, men det betyder faktisk noget. Det betyder, man som underviser signalerer man, at man vil de studerende, at man ikke er ligeglad. Det er ikke bare en masse, der skal igennem en fabrik. Altså, det er faktisk mennesker, man bekymrer sig om. Og man skal måske også sådan have i baghovedet, at det er studerende, der kommer fra en lang tid i folkeskolen og i gymnasiet osv., hvor de har været vant til, at det er den samme underviser, de har i meget lang tid, og det er en underviser, der selvfølgelig kan deres navn. Så det der med at komme ind i et kæmpe auditorium og få fornemmelsen af, at underviseren har ingen intention om at lære navnet at kende, det kan godt være et stort chok for nogen, og gøre, at man bliver lidt mere fremmedgjort. Og man kan sige, det er selvfølgelig, altså som den medicinstuderende nævnte, så starter de måske 200, eller hvad ved jeg. Altså, der er jo selvfølgelig nogle studier, hvor man er en meget, meget stor flok. Så det er klart, det er selvfølgelig udfordrende for underviserne og lærernavnene. Men man kan jo gøre det på andre måder. Man kan ligesom vise sin interesse i de studerende på andre måder, tænker jeg, end at kunne specifikt alle navne, ikke? Altså, jeg tænker, en af de måder, som flere af mine undervisere sådan viste interesse for den måde, man ligesom gjorde tingene på, jamen det var også ved at forklare nogle af de her meget, meget akademiske begreber, som man ligesom ikke havde stiftet bekendtskab med, at sige, jamen, det er helt okay at sige, hvis du ikke helt forstår dem, så forklarer vi dem på en anden måde. Fordi der er meget sprog i den her måde, vi ligesom agerer inden for vores uddannelser på, ikke? Og det synes jeg egentlig var en fin måde, ligesom at sige, altså reelt spørge, har I forstået det her begreb, og hvad kan jeg gøre for, at I bedre kan forstå det? Ja, og man kan sige, der er det jo, altså, det er jo sådan klassisk det der med, har I forstået det? Og hvem har lyst til at sige, at man ikke har forstået det, når spørgsmålet bliver stillet på den måde, ikke? Så har man selvfølgelig lyst til at sige, at man har. Så det er jo noget med ligesom at lave situationen på en måde, hvor at man åbner op for, at man ved, det er svært, eller at det er forskelligt, hvornår og hvor hurtigt man forstår nogle ting, og snak lige 2 og 2, sådan så at man kan sige til sidemanden, at man ikke havde forstået det, og sidemanden har så forstået det, eller altså, at man ligesom laver nogle rum, hvor det ikke bliver sådan en udstilling af den studerende, men at man ligesom naturligt gør det, at det jo selvfølgelig er en læreproces. Selvfølgelig ved I det ikke i forvejen, fordi I er her for at lære det. Her der har vi forberedt et lidt mere kritisk spørgsmål. Vi har været nede og grave i nogle tal. De her tal, det er fra Undervisnings- og Forskningsministeriet. Det er de seneste, nyeste tal fra 2018. Der er 17,3% af alle nye studerende på universiteterne, de falder faktisk fra inden for det første år. Og det er jo et problem, fordi det kommer til at koste universiteternes penge, når folk de falder fra. Så vores spørgsmål det er førsteårspædagogik, er det egentlig ikke blot et andet ord for frafaldsminimering? Altså det er klart, at frafald har været en stor motivation for mange af universiteterne for at begynde at kigge på, hvad er det så, der sker med de her studerende på første år, når det er så højt et tal. Så man kan sige, jo, det er klart relevant, når man snakker om førsteårspædagogik. Men det er ikke, lige med førsteårspædagogik. Fordi det er mere end det. Altså, det er... Det handler om, at alle de studerende, også dem, der bliver på universitetet, de har en overgang, de ligesom skal finde ud af, hvad er det for noget, det her. Så man kan sige, man vinder meget ved grundlæggende at beskæftige sig med første år. Fordi det jo forbedrer, det er jo ikke fordi, det kun forbedrer noget for nogen, der ellers ville være faldet fra. Det er jo for alle, at man på en eller anden måde bliver klogere på, hvad er der sker. Hvordan kan vi lave undervisning bedre? Hvordan kan vi lave overgang bedre osv.? Så man kan sige, det er klart, at økonomien i at nedbringe frafald på universiteterne, er der selvfølgelig en masse incitament i, og det er derfor, at nogle af universiteterne ligesom begynder at kigge mere specifikt på, hvad er det for nogle tal, hvad er det, der sker her. Men det betyder jo ikke, at det bliver negativt, det man så vinder på det, bare fordi, at det er økonomien, der måske er nogens gulerod ved det. Fordi jeg synes grundlæggende, at det er vigtigt at beskæftige sig med, lige meget om der er stort eller lavt frafald på et studie, så er det vigtigt, at underviserne forholder sig til, hvad det er, der sker på det år. Og det ved jeg, det er jo noget af det, som du i virkeligheden interesserer dig for. Altså lidt mere end bare det her frafald, men ligesom hele førsteårspædagogik, og hvordan det betyder noget for de studerende. Så vil du ikke tage lytteren med ind i, hvad er det, du selv går og forsker og nørdler med? Jamen, det handler netop om første år og hvordan de studerende oplever det. Jeg tager meget de studerendes perspektiv og følger 3 forskellige uddannelser på Københavns Universitet. Filosofi, film- og medievidenskab og bioteknologi. Så 3 sådan ret forskellige studier. Og så har jeg været både med i studiestart og i undervisning, altså observeret, hvad er det egentlig, der sker? Hvad er det, de bliver udsat for? Eller hvad skal man sige? Hvad er det, de møder, når de møder universitetet? Men også lavet interviews og nogle videodagbøger for ligesom at få deres mere sådan personlige oplevelse af, hvad det er, de sådan møder. Så jeg prøver sådan grundlæggende at blive klogere på, hvordan møder de universitetet? Hvad er det, universitetet ligesom kommunikerer til dem? Hvad er det for nogle budskaber om, hvordan skal man være studerende her? Men også, hvordan de udvikler en praksis, hvordan de lærer at være studerende. Fordi det er jo, som vi også har snakket om, det er ikke bare noget, man kan fra starten af. Man kan ikke bare ligesom gå fra at være gymnasieelev til så at være det samme på universitetet. Det er nogle nye forventninger. Så hvordan er det, de ligesom udvikler en måde at være studerende på, og finder den studiepraksis, de så ligesom i virkeligheden bliver ved med at udvikle på resten af studiet. Ja. Når man nu, som jeg, er blevet sindssygt interesseret i førsteårspædagogik, jamen, hvad kan man så ligesom læse og grave sig lidt dybere ned i, hvis man ønsker at blive klogere på den her niche af universitetspædagogikken? Jamen, der er jo mange forskellige steder, og det kommer måske også lidt an på, hvor er det meget sådan det praksis, man er interesseret i at blive klogere på, eller er det mere sådan teoretisk? Hvad er det egentlig for noget, der sker på det her felt? Mere sådan forskningsfeltmæssigt. Så der er i virkeligheden mange forskellige steder, man kan gå hen. En af de teoretikere, som har været meget brugt inden for det her felt, det er Vincent Tinto fra USA, fordi han har lavet, i virkeligheden med udgangspunkt i frafald, lavet et studie af social integration, faglig integration. Det er ligesom nogle af hans hovedbegreber, og han peger ligesom på, at begge dele er vigtigt. Tit så tænker man måske mest på den faglige del, men i virkeligheden så handler det også om de studerende føler sig socialt integreret, om de har den her sense of belonging i forhold til studiet, om de føler, de hører til. Så man kan sige, hvis eksamenerne går dårligt, og man synes, det faglige indhold er svært, hvis man så samtidig hvis man ligesom er velintegreret, har nogle gode venner på sit studie, har nogen, man kan gå til, føler, at det er et godt miljø at være i, så er man måske mindre tilbøjelig til at droppe ud, end man ville være, hvis begge dele var rigtig udfordrende. Så man kan sige, at der er ligesom en idé i at tænke i de her begge aspekter. Så Andrea, her til sidst, jamen, så vil vi rigtig gerne have 3 konkrete råd, som de her undervisere kan tage med ud i deres dagligdag og kan afprøve og ligesom prøve at se, hvordan kan jeg inkorporere det her førsteårspædagogik i min undervisning. Så heldigvis så har jeg bedt om at forberede 3 konkrete råd. Så skal vi høre det første? Ja, altså i virkeligheden så er alle rådene meget basic, altså i forhold til, at det kan i virkeligheden bruges på alle niveauer af uddannelse. Eller sådan, det er ikke kun for første år, men det er måske særligt vigtigt på første år. Så det første, det handler om, at man skal lære sine studerende at kende. Og det er klart, at hvis du har rigtig mange studerende, så er det svært at lære dem alle sammen sådan at kende på den måde. Det er ikke, fordi du behøver at blive venner med dem på den måde. Men det handler simpelthen om, for det første, hvis du kan navnene, så viser det, at du interesserer dig for de her mennesker. Men det handler lige så meget om at vide, hvad kommer de fra, hvad kan de, hvad forventer de. Ja, så ligesom, hvad er det for en viden, de bringer med sig ind, og hvordan spiller det så ind i den viden, man... Altså, man bygger ligesom ovenpå en masse, som de har med sig fra i forvejen. Så jo mere underviseren ligesom ved, hvad det er for nogle studerende, der sidder i rummet, jo bedre kan man ligesom også bruge det aktivt i forhold til at rette undervisningen til og bygge ovenpå det, de ved. Så hvis man ikke lige er så god til at lære deres navne, hvad kan man så helt konkret gøre for, som du siger, lære dem bedre at kende, hvis man nu har 200 studerende? Ja, man kan sige, at i virkeligheden kan det netop være meget simple greb, som handler om, at man kan bruge nogle af de her digitale værktøjer, hvor man ligesom kan stille et spørgsmål ud i rummet, og så ligesom få svarene op på skærmen. Så man kan ligesom spørge, hvad ved I om det her, eller hvad siger det her over jer, eller... hvad forventer I af universitetet, eller hvad tror I det her studie går ud på? Altså man kan ligesom stille alle mulige typer af spørgsmål, og så ligesom få nogle inputs fra dem og se, hvad er det de tænker om det her, hvad ved de i forvejen? Og måske ikke nødvendigvis som sådan en test, men mere som sådan en, hvad er det vi bygger videre på? Og det kan jo både være i form af word cloud, eller nogle af alle de her smarte ting, man ligesom kan lave med de her værktøjer. Ja. Så Andrea, kan jeg lige logge dig til helt skarpt lige at opsummere. Hvad var dit første råd? Det er at lære sine studerende at kende, interessere sig for sine studerende og vide, hvad de kommer fra. Ja, og hvad er det andet råd? Det ligger i virkeligheden ret meget i forlængelse af det, fordi det handler om forventningsafstemning, og det er igen noget, jeg synes er vigtigt i alle undervisningssituationer. At man ligesom siger, jamen, hvad forventer I af universitetet? Hvad forventer I af det her kursus? Hvad forventer I af mig som underviser? Og ligesom finde ud af, hvad de studerende tænker om det, men jo i virkeligheden lige så meget den anden vej at sige, jeg forventer, at I forbereder jer, og jeg altså ligesom på en eller anden måde få klarhed over, hvad har vi af idéer om, hvad det er, der skal foregå. Og det kan jo både være for uddannelsen eller for kurset, men det kan også være helt ned på sådan selve den her lektion. Hvad skal der foregå i dag? Ja, så det kan i virkeligheden også være på mange niveauer, at man laver den her forventningsafstemning. Ja, og hvad med det tredje råd? Jamen, det handler om varieret undervisning, fordi at der jo traditionelt har været meget sådan forelæsningsform på universitetet, og jo stadig er det, og det er ikke fordi, at forelæsningen ikke kan noget. Men nogle gange, så kan det være en fordel at ligesom lade de studerende snakke, lade de studerende selv komme til ord, udtryk, hvad er det egentlig, de har lært, prøve at formulere det som en del af læringsprocessen, ligesom bruge deres egne ord til at snakke om det handler om, men også en måde, for eksempel med gruppearbejde, og ligesom få dem til at... Der kan være nogen, der synes, det kan være svært at sige noget i et auditorium med en masse mennesker, så kan det måske være nemmere at lige snakke med sidemanden, og lige sådan, nå, det er det her, vi har forstået, eller nej, det forstod jeg ikke lige, nå, det har du forstået, okay. Altså, at man lige får sådan en... et mere trygt forum, i stedet for at skulle sige noget i det her store rum. Og der kan man sige, at det at bruge forskellige former, det kan ligesom åbne op for den mulighed. Ja, og noget andet, man kan sige, som også kan være en fordel ved at gøre det, det er jo, at underviseren får noget meget konkret feedback på, om de studerende forstår det, om de er med, om de synes, det er spændende, hvad der sker. Altså, hvis man ligesom åbner op for, at der ikke kun er monolog, så giver det bare underviseren en hel masse feedback på, hvad det er, der er på spil, hvad de studerende tænker, i stedet for, at det ligesom bliver sådan et eller andet lukket rum inde i de studerendes hoveder, som underviseren så gætter sig til. Så kan man ligesom få en bedre fornemmelse af, hvor de studerende er. Okay, Andrea, så nu har vi fået de 3 råd her. Kunne jeg lige logge dig til lynhurtigt lige at opridse den igen for lytterne? Ja, altså lær dine studerende at kende, lav forventningsafstemning og varieret undervisning. Jamen Andrea, tusind tak fordi du kom og ville gøre os alle sammen lidt klogere på førsteårspædagogik. Og jeg glæder mig i hvert fald selv til at komme hjem og læse lidt mere på det her område. Jamen tak selv tak, det er en fornøjelse. Du har lyttet til Universitetspædagogisk Snak. Denne episode handlede om førsteårspædagogik. Tak til vores gæst, Andrea Gregersen. Den her podcast, den er blevet sponsoreret af Dansk Universitetspædagogisk Netværk og er blevet produceret og tilrettelagt af Hasse Bill og Kasper Bergstrøm.